Nå, jeg smider faktisk lige et bonusbevis op i hatten. Nemlig beviset for den her sætning om determinanten, nemlig at determinanten af A komma B, eller determinanten af A og B, det er lige med længden af A gange længden af B gange sinus til B. Så lad os lige gå ned. Og det er ikke fordi, at beviset er så langt eller noget, men det er nu et udmærket bevis. Det, som det hænger på, det der hele nøglen, det er, at skalarproduktet, hvis I husker, A prikket med B, så jeg har en vektor A her, og jeg har en vektor B her, det er lige med længden af A gange længden af B gange cosinus til vinklen mellem dem. Og hvad betyder det? Det betyder, at skalarprodukter er uafhængige af, hvilket koordinatsystem jeg vælger. Hvorfor er det det? Jo, fordi længden af okay, kommer lidt an på, om du ændrer enhedernes længde selvfølgelig, ikke? Men altså længden, altså A, den har jo den længde, den nu engang har. Og B har den længde, B nu engang har. Og de ligger jo i forhold til hinanden, ligger de jo som de gør. Så de har jo altid den samme vinkel mellem hinanden, uanset om jeg vælger et koordinatsystem, der ligger sådan her, eller om jeg vælger et koordinatsystem, der ligger sådan her, eller om jeg vælger et koordinatsystem, der ligger sådan her. Så er vinklen altid den samme mellem A og B. Det vil sige, at alt hvad der står på højre side her, det er uafhængigt af valget af koordinatsystem. Jamen, så må det her også være uafhængigt af valget. Så det er uafhængigt af, hvordan man lægger sit koordinatsystem. Når man har indset det, så er det faktisk nemt at bevise det herover. Så lad os nu gøre det. Det betyder nemlig, at jeg kan jo vælge at lægge mit koordinatsystem sådan, at x-aksen følger a. Så det gør jeg. Jeg har min nu skal vi se, jeg bruger sgu bare rød. Jeg har min a-vektor liggende der. Og så vælger jeg min x-akse. Så vælger jeg x-aksen. Den ligger i den retning. Og y-aksen lægger jeg der, hvor a starter. Hvad betyder det? Det betyder, at a, det må jo have koordinaterne, ja, hvor lang er den? Den er længden af a lang, og det går ud af x-retningen. Og y-koordinaten må være 0. Så skal jeg have min b-vektor, og den kan jeg jo ligge der, måske. Så har vi b. Og så er spørgsmålet, hvad er koordinaterne til b? Ja, det hænger jo, hvis jeg nu lige gør en ting. Nu lægger jeg sgu lige en enhedscirkel ind. Og så ser jeg, at jeg har jo faktisk en vinkel v der, hvis jeg vel og mærke regner. Og der regner jeg vinklen v med fortegn, og den starter, den går fra a til b. Ikke? Og der kan I jo se, at det her punkt her, det har jo koordinaterne. Det der punkt der, det har jo koordinaterne cosinus til v, komma sinus til v. Men vektor b er jo længere måske, eller kortere, det er jo ikke til at sige, hvilken. Så der skal man jo lige gange, altså hvis nu vektor b er 2, ikke, så skal jeg jo gå dobbelt så langt ud af x-aksen og dobbelt så langt ud af y-aksen, ikke? Og hvis vektor b har længden 3, så skal jeg gå 3 gange så langt ud, ikke? Så b må have koordinaterne længden af b gange cosinus til b, og så komma længden af b gange sinus til b. Og der er det altså vigtigt, at b bliver regnet med fortegn, og at det starter, ja, at man går fra a til b. Ikke? Nå, men så har jeg a, og så har jeg b. Det der, det fortæller mig jo, at a hat, det må være 0,0
komma A, ikke? Fordi man bytter rundt på man bytter rundt på de to koordinater, så skifter man fortegn på den, der ender med at være øverst. Så determinanten af A, B, det er jo A hat, der ikke med B. Så det må være 0, længden af A, prikket med længden af B gange cosinus til V, og så længden af B gange sinus til V. Og så siger man første koordinat gange første koordinat, det vil sige 0 gange længden af B gange cosinus til V, plus anden koordinat gange anden koordinat, det er længden af A gange længden af B gange sinus til V. Og 0 gange det her, det forsvinder jo, så det ryger væk. Så hvad står der tilbage? Der står længden af A gange længden af B gange sinus til B. Og det var præcis det. Det var præcis det, jeg gerne ville bevise, at determinanten af A, B var lige med længden af A gange længden af B gange sinus til B. Så det var bonusbeviset.